Der er et lille bitte vers fra Esajas bog, som jeg lige har lyst til at indlede med her. Et, som jeg blev gjort opmærksom på her i fredags, da jeg var sammen med nogle kollegaer. Esajas kapitel 6, det er det der kapitel, hvor vi hører om Esajas, der bliver kaldet til profet. Kapitlet begynder sådan her. I kong Uzias dødsår, så er Herren sidde på en højt ophøjet trone, og hans slæb fyldte templet. I kong Uzias dødsår, det er de her ord, som blev reflekteret over. Hvad er det handler om? Det handler om, at i det her tidspunkt, at Esajas ser den her vision, hvor han ser ind i Guds himmel, hvor han ser herrenes herre sidde på tronen, i det øjeblik, der er Uzia ved at dø. Der er Uzia måske død allerede. Og den verdslige trone er tom. Der er et vakuum. Og ind i den situation, der ser han ind i Guds himmel, på den trone, som aldrig står tom. Se, så blev vi mindet om, os der var samlet der, at sådan er det også hos os i dag. Den verdslige trone er tom. Der kommer finanskrise. Hvem kan løse det? Folk bliver udsat for terror. Grufuld, ikke også? Det bliver ikke forhindret. Masser af mennesker døde. Vi bliver ramt af en tsunami. Et atomkraftværk brænder ned. Den verdslige trone er tom. Men virkeligheden for os, der tror på Jesus, det er, at vi har ham på tronen. Og i udgangspunkt, nu ved jeg godt, at det gør ondt, når vi møder almindelige ting i hverdagen, og det er helt i orden. Men i udgangspunkt, når alt kommer til stykket, så er vores trone aldrig tom. For vi har Kristus alene, og han sidder på tronen i Guds tempel, i det himmelske. Temaet til i dag, det er, vi føler, at vi har sådan en prædikenserie, hvor der kommer nogle prædikener, ikke i forlængelse af hinanden, men sådan hen ad vejen på et tidspunkt, som under hovedoverskriften Luthers guld. I dag er temaet, så det konkrete tema, Kristus alene. Jeg tror, at når vi, der er samlet her, hører sådan et tema, så er vi lidt forskellige. Nogen er sådan nogle... Nogen, der kan gætte, hvad det er. Det kunne være en valnød, ikke også? Men det er sådan en hjerne. Nogle af os er sådan nogle hjernemennesker, ikke også? Yes, vi skal have noget viden på. Endelig sådan et dogmatisk tema. Noget med lære. Noget, hvor vi kommer ind omkring noget god teori. Nu skal vi ind omkring, hvad er det egentlig, der står i Bibelen? Så gør det ikke så meget, hvad vi bruger det til, men hvad står der? Det er det, der betyder noget. Og så er der nogle af jer andre, der tænker, okay, ja, vi skal jo igennem sådan noget. En gang imellem bliver man nødt til at tage sådan nogle temaer op. Men helt ærligt, bare det ikke kommer til at tage overhånd. Altså det der med lære og teori. Hvad med hellere at fokusere lidt mere på, hvordan har vi det? Er der plads til alle? Fællesskab, ikke også? Og måske nogle gange, når man får sådan et tema, sådan Luthers guld, så tænker man, nu bliver der bare sådan et tema omkring, hvordan vi er forskellige fra alle andre, og vi skal passe på os selv, og det giver sådan en splid. Et eller andet sted har jeg lyst til, at vi ikke bruger alt for meget tid på sådan noget, ikke også? Lad os hellere fokusere på kærlighed. Hvordan vi passer på hinanden. Hvordan vi kan have det godt sammen. Lad os hellere fokusere på det. Og andre igen af os, der sidder her, vil sandsynligvis tilhøre sådan en gruppe, og det er selvfølgelig meget et sort-hvidt sted op, ikke også? Men sådan overordnet set, hører til en gruppe, som måske er mere... nogen, der vil have noget til hånden, ikke også? Det handler noget om aktion. Det handler noget om at gøre. Det handler noget om, hvad er det, vi som kirke skal gøre? Altså det der med teori og lære, det er fint nok, men hvad skal vi bruge det til? Lad os hellere fokusere på, hvordan kommer vi ud med det? Hvordan når vi vores by? Hvordan kan vi gøre noget sammen? Handling bag ordene. Så tror jeg, at vi er forskellige, når vi hører sådan et budskab, også som det i dag, Luthers guld, Kristus alene. En af mine opgaver i dag med forkyndelsen, det vil være at forsøge på at overbevise jer om, at det budskab, som vi hører om i dag, det handler om alle de her.
Og det har relevans for os alle sammen. Ja, det har noget med lære at gøre, men ikke bare noget lære, som er tænkt til at skulle være derinde. Det er netop tænkt, at det skal komme herud med baggrund i det der, i kærligheden. Lad os prøve at læse evangelieteksten. Den er fra Johannes evangeliet, kapitel 14, og vi skal læse de første 6 vers. Jeres hjerte må ikke forfærdes. Tro på Gud og tro på mig. Det er Jesus, der taler til sine disciple. I min fars hus er der mange boliger. Hvis ikke, vil jeg så have sagt, at jeg går bort og gør en plads rede for jer. Og når jeg er gået bort og har gjort en plads rede for jer, så kommer jeg igen og tager til mig. For at også I skal være, hvor jeg er. Og hvor jeg går hen, der han kender i vejen. Thomas sagde til ham, Herre, vi ved ikke, hvor du går hen. Hvordan kan vi så kende vejen? Jesus sagde til ham, jeg er vejen og sandheden og livet. Ingen kommer til faderen uden ved mig. Kære far i himlen, nu beder vi om, at det her budskab må synke ned i vores hoveder. Vi må kunne forstå og gribe om læren. Og så beder vi om, at det kan komme ned i vores hjerter, så vi hører din kærlighed og selv elsker på baggrund af din kærlighed. Og videre ud i vores hænder, så vi handler på det. Det beder vi om, Gud, i dit navn. Amen. Mange af os har hørt de her ord mange gange før. Jeg går bort for at gøre en plads rede for jer. Gør en bolig parat til jer på den anden side. Og det er selvfølgelig et budskab, som handler om, at der er masser af plads i Guds rige. Der er kæmpe meget plads i Guds rige. Hørte også fra epistelteksten før, hvordan Paulus siger til Timotheus og til dem, som hører Timotheus brev, at Gud ønsker, at alle mennesker bliver frelst. Det betyder ikke, at alle bliver det, men der er plads til alle. Og nu er Jesus gået hjem for at gøre en plads rede for os, parat til os. Har I nogensinde spekuleret på, hvad egentlig det betyder? At Jesus er gået hen for at gøre en plads parat til os? Nogle gange, når vi får gæster, så er der sådan en anledning til, så kan vi virkelig komme ned i dybden og få ryddet det op, som vi måske nogle gange har det med at skubbe lidt til side. Så skal vi gøre tingene parat, sådan at alt bliver vasket ned i mindste detalje. Så skal vi gøre parat. Og nogle gange har jeg det med lidt at se det på samme måde, når Jesus siger, at han er gået hen for at gøre en plads rede for os. Så går han op i himlen og sådan ligesom fejrer lidt og støvsuger lidt under sofaen osv. Men jeg tror faktisk, at der er lidt mere dybde i det end det. Hvad er det betyder, at Jesus er gået hen til faderen for at gøre en plads parat til os? Hvorfor er det, at han ikke bare er her? Hvorfor er han gået hen for at gøre en plads parat til os? Det hører vi faktisk om igen og igen i Bibelen. Vi skal prøve at se på 3 af de her skriftsteder, som fortæller os lige præcis, hvad det er, Jesus er gang i, lige præcis i det her øjeblik. Romerbrevet kapitel 8, vers 34. Romerbrevet kapitel 8, vers 34. Hvem vil fordømme? Kristus Jesus er død. Ja, endnu mere. Han er opstået og sidder ved Guds højre hånd og går i forbøn for os. Kristus Jesus er død og sidder ved Guds højre hånd og går i forbøn for os. Det er det, Jesus gør lige nu. Sidder hos sin far og går i forbøn for os. Hvad betyder det helt præcis? Betyder det, at han sidder der og beder, kære Gud, vil du ikke godt gøre sådan, at Jon ikke mister sit hår? Eller vil du godt gøre sådan, at det bliver en hyggelig fest? Nej, det som det betyder, det er, at nu sidder Jesus i Guds himmel, og han fremviser sine navlemærkede hænder. Han fremviser sit sår i siden. Han fremviser sine navlemærkede forfødder foran Gud, foran den hellige, som sidder på tronen. Og der står han og siger, synden er sonet. Skylden er fjernet. De er renset. De er frie for synden. Der er ikke længere noget, som hindrer dem at komme ind i mit rige. Jesus går i forbøn for os, som mellemmand mellem os og den hellige Gud. Det er jo det ene skriftsted. Prøv så at se 1. Johannes brev.
Altså Romerbrevet, det er skrevet af en apostel, nemlig Paulus. Første Johannesbrev er skrevet af en af de andre apostle, nemlig apostlen Johannes. Jeg kan lige så godt afsløre med det samme, inden vi læser det, at de to er ikke uenige. Der står sådan her. 1. Johannesbrev, kapitel 2, vers 1 og 2. Mine børn, dette skriver jeg til jer, for at I ikke skal synde. Men hvis nogen synder, har vi en talsmand hos faderen. Jesus Kristus den retfærdige. Han er et sonoffer for vores synder, og ikke blot for vores, men for hele verdens synder. Jeg har en talsmand. Det latinske ord for talsmand, det er advokat. En forsvar. Forbeder. En, der sidder i Guds himmel og forsvarer os foran tronen. Gud ved godt, at Jesus er sonen for os, men det er ligesom en illustration, et billede, der viser os, han er død i stedet for os. Og nu står han foran Guds domstol og viser, at straffen har ramt. Der er afsonet. Der er ikke længere noget, der skiller os fra Gud. Alt er sonet. Alt er gjort klart. Vejen ind i mit rige er åben. Han gør en plads parat til os. Og det sidste skriftsted i forhold til lige præcis det her tema, tager vi fra Hebræerbrevet. Hebræerbrevet kapitel 7, vers 25. Derfor kan han også fuldt ud frelse dem, som kommer til Gud ved ham, fordi han altid lever og vil gå i forbøn for dem. Fordi han altid lever og vil gå i forbøn for dem. Så hvad betyder det, at Jesus er gået hen for at gøre en plads rede for os? Det betyder, at han står op i Guds himmel nu og beder for os. Viser over for retfærdigheden. Viser over for den hellige. Synden er sonet. Der er ikke mere noget, der kommer efter. De er rensede. De er sat i frihed. Der er ikke længere noget, der adskiller mennesker og Gud. Det her budskab kan vi også kalde for evangeliet i en nøddeskal. Ikke også? Det er evangeliet i en nøddeskal. Udfordringen er så, at hvis det her bare bliver til nogle ord, som står nedskrevet i en eller anden trosbekendelse, eller i en eller anden bog, og bliver der. Hvis vi giver det lov til bare at være en teori, som lærte eller mindre lærte mennesker kan diskutere med hinanden, så bliver det livløst. Så bliver det tørt og kedeligt. Men sådan har tanken aldrig været om det her evangeliske budskab. Det har aldrig været tænkt som et eller andet, som bare skal stå i en bog, som teologer skal snakke om. Så vi bliver nødt til at tage på programmet en gang imellem, fordi vi lige skal have læreren med. Så har det budskab aldrig været tænkt. Prøv at høre, hvad Paulus siger omkring det her budskab. Romerbrevet kapitel 1, vers 16. For jeg skammer mig ikke ved evangeliet. Altså det her budskab, vi var sammen omkring her, ikke også? For jeg skammer mig ikke ved evangeliet. Det er Guds kraft til frelse for enhver, som tror. Det er Guds kraft. Det græske ord, det er dynamos. Det er det samme ord, som ligger bag ordet dynamit. Nobel, da han opfandt dynamitten, der tænkte han, det her skal have et eller andet navn. Alle de gode navne er taget. Knaldperler og kineser og så videre, ikke også? Nu skal vi have noget andet, noget med endnu mere tubang. Og så tænker han, hvad græsk ord kan vi bruge? Jo, vi har det her græsk ord, dynamos. Vi skal selvfølgelig lave det lidt om, så det klinger lidt bedre på internationalt og på svensk. Så dynamit, yes, det er det ord. Hvad betyder det ord? Det betyder bang, kraft, eksplosion. Noget, der i den grad sætter gang i tingene. Sådan er det med evangeliet. Evangeliet er dynamit. Evangeliet er kraft. Evangeliet er noget, der sætter gang i tingene. Det er sådan, evangeliet er tænkt, og det er sådan, evangeliet er, hvis vi vil give det lov til det. Det her er evangeliet. Det her er det evangeliske budskab. Helt objektivt. Spørgsmålet til os her i dag, og der hvor det for alvor bliver sprængfarligt, det er, hvad betyder det for
for mig. Hvad betyder det for mit liv? Hvad betyder det for mig? Kristus alene. Yes. Men vigtigst, Kristus alene for mig. Ind i mit liv. Jesus har tilgivet dig. Jesus har sonet din synd. Jesus har betalt din gæld. Og i det her øjeblik, altså lige nu, mens vi sidder her, går han i forbøn for dig. Viser sit offer. Hvad betyder det for dig? Hvilken indflydelse har lige præcis det på dit liv? Prøv lige at bruge bare sådan 30 sekunder til at meditere over det her. Hvad betyder det her evangeliske budskab, at det, som Jesus har gjort for dig, at Jesus går i forbøn for dig i det her øjeblik? Hvad betyder det helt konkret ind i dit liv i dag? Værsgo. Kristus alene. Det er et statement. Det er en doktrin. Og det er fint. Det er helt udmærket. Men det er ikke formuleret sådan, at vi bare har et eller andet at sige. Det er ikke et budskab, som er formuleret, så vi kan sige, at vi er i hvert fald ikke katolikker. Vi er i hvert fald ikke mormoner. Vi er i hvert fald ikke Jehovas vidner. Vi er de her, og vi siger Kristus alene. Det er ikke bare sådan, at vi kan få lov til at være meningsfarisæere. Det er ikke bare noget, som vi siger for at adskille os fra andre. Det handler om liv. Det handler om hverdagen. Det handler om i morgen tidligt, og det handler om onsdag aften. Det handler om vores hverdag. Du er sat fri. Du er sat fri. Du har et håb. Jeg har et håb. At selvom vi oplever grufulde ting, som i Paris, eller nede i Sinai-ørkenen. Selvom vi oplever grufulde ting, så har vi håb. På den anden side, så vil vi leve evigt. Jeg er friet fra helvede. Jeg er friet fra fortabelsen. Jeg er sat fri. Satans løgne, som han prøver at viske ind i mit hoved. Du betyder ikke noget. Hvordan kan du sige, at du er blevet tilgivet? Jeg ved godt, hvad du har lavet. Alle de her løgne, du er sat fri for det. For Kristus har sejret. Kristus har vundet. Alle satans løgne er bare ord, bla bla, lige om larm. I forhold til Jesu evangelium. Jesus sandhed er liv. Og det her budskab, Kristus alene, det er du kaldet til at leve med som centrum, som kerne for dit liv. Her har vi centrum, og her har vi alle andre ting i vores hverdag. Det er vores liv. Der er rigtig mange ting, der slås om den der plads. I øjeblikket er der sikkert mange, som i centrum af hverdagen har det, der skete i Paris. Og vi har svært ved at se hinanden i øjnene. Måske svært ved at se mennesker, som har en lidt anden hudfarve. For tænk nu, hvis det der sker hos os. Det her kommer til at bestemme, hvordan tingene er på arbejdspladsen. Hvordan det er, når jeg møder op i skolen. Hvordan det er, når jeg er sammen med min ægtefælle. Hvordan det er, når jeg er til familiefest. Så alt sammen på en eller anden måde præget af det, hvad der skete i Paris. Der er også andre ting, der kan tage det her plads. Det kan være vores ønske om velstand. Det kan være vores ønske om sundhed. Det kan være at have et stabilt familieliv. Det kan være karriere. Det kan være alle mulige ting, som prøver at tage den her plads. Og så vil det, som vi sætter derinde i centrum, præge alle andre begivenheder i resten af vores liv. Se, det som Jesus prøver at fortælle os i dag, det er, jeg ønsker at være i centrum. Jeg er gået hjem for at gøre en plads til rede for jer. Jeg
går i forbøn for jer. Lad mig være på tronen, for den verdslige trone, den er tom. Lad mig sidde på tronen i jeres liv. Lad mig være centrum. Og se, spørgsmål til os i dag. Hvad sker der? Hvad sker der, hvis vi giver det her lov til at være midtpunktet? Hvad sker der, hvis vi giver lige præcis det her budskab? Kristus alene får lov til at være en midtpunkt for alt andet. For når vi har familiemiddag. For når vi er i skole. For når vi er på arbejdspladsen. For når vi møder naboen hen over hækken. Hvad sker der, hvis det her budskab får lov til at være centrum, som alt det andet kredser omkring? Alt det andet leves ud fra. Hvordan vil det præge dit religiøse liv? Hvordan vil det præge dit liv som ægtefælle? Hvordan vil det præge dit liv som kollega, som nabo, som medmenneske? Jeg har en udfordring til jer i dag. En helt konkret udfordring. Hør lige efter. Hvad betyder det, som Jesus gjorde, og stadigvæk gør den dag i dag? Hvad betyder det for dig ind i din hverdag? Kristus alene. Det her, som Jesus gjorde og stadigvæk gør for dig, hvad betyder det for dig ind i din hverdag? Og nu vil jeg give dig mulighed for, at du kan skrive det her ned. Du må gerne tage din mobiltelefon frem. Ikke fordi du skal sende sms'er til en eller anden uden for selskabet her, men netop fordi så kan du have noget at skrive med. Eller hvis du har en kuglepen eller en blyant eller andet, så brug muligheden nu til netop at skrive det ned. Prøv at skrive med ganske få ord. Send en sms til dig selv eller i en mail, eller skriv det i en notesblok. Hvad betyder det her, som Jesus har gjort for dig, og som Jesus gør for dig, ind i din hverdag? Værsgo. Hvad betyder det, som Jesus gjorde og stadigvæk gør for dig ind i din hverdag? Så kommer næste del af udfordringen. I troede lige, I slap nemt den her gang. Næste del af udfordringen, der kommer også en tredje del, skulle jeg hilse at sige. Næste del af udfordringen, det er, prøv nu i den næste uge, eller de næste 2 uger, der kommer, prøv at hive det her ord frem, som du skriver ned nu, eller som du memorerer. Prøv at hive det frem, når du vågner i morgen tidligt, eller når du kommer på din arbejdsplads, eller når du skal hente børnene. Prøv så at tage det her frem igen. Hvad var det, jeg skrev ned i søndags? Hvad var det, jeg sagde? Hvad er det, det her budskab betyder for mig i min hverdag? Prøv at hive det frem og brug det i din hverdag. Mind dig selv om det. Det var det her, jeg sagde. Giv dig selv lov til at præge din hverdag. Er I med på den opgave? Så kommer tredje del. Super. Så kommer tredje del. Nu er det bliver lidt tricky. Og måske lidt farligt. Jeg vil opfordre dig til at finde en marker. Jeg vil ikke tvinge dig til det. Jeg vil opfordre dig til at finde en marker. Det kan selvfølgelig være din ægtefælle. Det kan også være en anden. Det kan være en eller anden, den du sidder ved siden af lige nu. Jeg vil opfordre dig til at finde en, som du på en eller anden måde aftaler med, at I forpligter hinanden lidt på det her. Ikke sådan, at I skal skrive lange stile, men bare lige sådan send en enkelt sms, eller give et enkelt lille ring. Hey, hvordan går det med dig i forhold til den der udfordring? Eller send en sms, hvor du skriver, i dag, så sagde jeg det her til mig selv, det der vi skrev ned i søndags, og det fik den og den indflydelse på min oplevelse
i dag. Så bare den næste uges tid, find en marker, hvor I på en eller anden måde forpligter jer på hinanden, til lige bare, i hvert fald minimum 1 gang om dagen, kontakte og sige, hey, hvordan går det med den der udfordring? Selvfølgelig er det tilladt, at man siger, ved hvad, det har jeg simpelthen ikke lyst til, det er for grænseoverskridende for mig. Men jeg vil udfordre dig til at prøve det. Så lige her nu får I lige et lille minut til at prøve at se, om der er en eller anden, I kan danne markerskab med. Og så skal jeg nok runde af. Der kommer ikke flere udfordringer. Værsgo og finde marker. Kristus alene. Hvad betyder det? Det betyder, at han sidder på tronen. En verdslig trone er tom, men han sidder på tronen. Kristus alene. Hvad betyder det? Det betyder, at lige nu går han i forbøn for os. Kristus alene. Hvad betyder det? Ja, hvad betyder det ind i din hverdag, at det her budskab får lov til at være omdrejningspunktet i alt, hvad der foregår? Amen. Vi skal bede menighedsbønnen sammen. Kære Gud og Far, vi takker dig for vores kirke, for kirken ved Tange Sø, og ønsker at lægge den frem for dig. Vær du på tronen. Gud, vi ønsker at bede for Evangelisk Luthers netværk, for Nikolaj, vores åndelige vejleder. Beder for Indre Mission her i Ans, missionshuset, alt det, der foregår her. Beder også for stadigvæk for Vendsyssel Frimenighed, at de må finde en permanent løsning, finde en præst, som de skal flytte derop og varetage lederskabet der. Herre, vi beder dig om, at du også må lade det her budskab, vi har været sammen omkring i dag, præge vores hverdag, at det ikke bare må være teori, men det netop må være noget, som vi lever på. Hjælp os til at tage udfordringen på os og hvile i dig. Vi beder for, at du vil lade os alle sammen, børn og voksne, vokse i tro og erkendelse og kærlighed til dig og til hinanden. Giv os at se mere af din hellighed og din nåde. Afslør os i vores vildfarelser og led os af rette veje for dit navns skyld. Vær hos dem, som er anfægtet og prøvet. Bevar os alle sammen livet igen og giv os at nå frelst hjem i dit rige. Giv os kærlighed og frimodighed til at møde hinanden og et hvert menneske, vi møder i vores hverdag, med ord fra dig. Vi beder dig om, at flere mennesker må lære dig at kende som herre og frelser, også her i vores lokalområde omkring Tange Sø. Vi beder dig, at du vil være med menighedsrådet, og du vil være med hyrdelærerrådet. Giv os kræfter og visdom og indsigt til at tjene efter din vilje. Vi beder dig for os, som forkynder dit ord i vores menighed. Lad dit ord lyde klart hos os, hver gang vi er sammen. Vi beder for vores fællesskab. Velsign vores fællesskab og hjælp os til, hver især, at være velsignelse for de andre. Vi beder for alle ægteskaber. Særligt beder vi for ægteskaberne i vores menighed. Herre, vær du også nær hos de ufødte liv. Vi beder dig om, at du vil værne om det. Vi beder for enhver kvinde, som bærer et liv i sig. Vi beder for de svage og de udsatte i vores samfund. Vi beder for dem, der snart skal dø, og for os selv, når vores sidste dag kommer, at vi må være i din hånd. Vær nær ved din kirke i Danmark. Bevar den på sandhedens grund, og lad den være lys og salt. Vi beder for din kirke ud over hele verden.
Specielt beder vi for de mange, som forfølges på grund af dit navn. Vær nær ved dem, som har forladt hus og hjem for at virke som missionærer. Giv dem, hvad de har brug for dag til dag. Og vi beder og takker dig for hver eneste, som er i tjeneste for dig. Og vi beder om, at vi selv må høre til blandt dem. Vi beder om, at du må være med al offentlig myndighed og med kongehuset. Velsign dem og udruste dem med en indsigt og vilje til at følge dine anordninger og bud for et godt menneskeliv. Tak for din store kærlighed. Tak fordi du har båret os indtil nu og vist os vejen, vi skulle gå. Tak fordi at du er sammen med os her i dag, Gud, og taler til os i din ånd og gennem dit ord. Og hør så om, hvad vi hver især bringer frem for dig i stillebøn. Lad os så rejse os og med apostlen til ønske hinanden. At vor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab må være med os alle.